Hej Tom, vi er tilbage med Minecraft den her gang, at hvad den her map hedder. Herobrine's Return. Herobrine's Return, og jeg er lidt forkølet i dag, så I må undskylde, hvis jeg lyder sådan lidt Er under. du det? Ja, det er jeg faktisk. Okay, vi siger 3, 2, 1, så ligger vi nøglerne i. Ja, sådan der. 1, 2, 3, nu! Det er sådan sygt, det der. Kæft, det er sygt timer. Nej, vent. Ja, okay, god, Der er noget god, her, god, der er noget her. skal Vi skal have på normal mode. Og hvad er det her? Der er Der fire er våbenarmors. fire. Nu show you. Okay. Er du klar? Tryk. Fuck. Her er en mand. Det er Victor. Lol. Jeg går ned nu. Jeg fandt en chest. Nej, men vi skal lige læse, hvis wake, wake up. What are you talking about? Spit it out. Who? Du er Victor, okay? Okay, er det? Victor, Herobrine is here. He has come to seek vengeance of Gaming Kingship. I will stop him. Stay here, Victor. Thank you, Gamer AKSip, but before you go, grab some supplies and storage. Cheers. Det er den her noget. Okay. Jeg kan mærke, at der er tre spillere i det her map, og jeg har taget to af armorne. Så hvis du mangler armor, så siger du bare til mig. Og hvis du mangler svær. Det er training sword, og det er allerede mere rimt sygt. Important settings, moonlighting off, det har vi også. Skal man nakke dem her, eller hvad? Jeg kan egentlig ikke fatte, hvad der er så vigtigt ved, at man skal have det af. Hey, du har allerede en sjæl. Hey, hvor får jeg en? Souls. Hvad er det med det, jeg gør? Det er sådan noget, du kan få op i noget, der hedder Heaven Shop. Ej, hvor nice. Ja, fuck, få dem væk fra mig. Vi har 1, 2, 3 sjæl. Se, jeg kommer herop. Hallo. Det kan jeg da også gøre. Sip. Hey, jeg er også oppe. Hvor skal vi? Ja, vi skal derovre. Du spiller mig op til vejen, ikke også? Ja. Render distance. Normalt, tror jeg. Hvor skal vi da ikke kunne I can feel his true presence. He has become strong. Og jeg er også lige til dansk. Wow. I'm going to tear your world apart, bring chaos and strength. Og vi har også lige til dansk. Jeg vil bryde din verden i stykker, og og bringe kæreste til den. Ja, bring kæreste og ødelæggelse. Og jeg fik en ny svær. Fedt, jeg fik en ny godt svær endda. Det var Victor's Great. Og jeg har også fået en ny Ledge Plate, eller hvad det hedder. Den Ledge Plate. Altså ikke en Ledge Plate, men en Ledge Plate. Nå, en Chest Plate. Nej, en Ledge Plate hedder det. Fuck. What a hero, Brian! All nice. I look who we have here. Our old friend, Yoshi Gaming. Har du spillet mod ham før? Ej, der er jeg ikke. Herobrine, remember, I defeated you once. Put your mansion to ruins. Det har jeg så aldrig. Det er Herobrines mansion. Man, jeg glemte at sætte min mikrofon i. Undskyld mig. I don't think you can even begin to understand how strong I have become. Okay. Stop it! Men du skal ikke bare give ham en alfa. Jo. Basing. He must be stopped before he destroys everything. Tarzan. Let me out of this prison spill you covered. I deal with you. Og så den modige, hva'? Ja. Din prins. I have better things to attend. We shall meet again, mortal. Whoa. Så nu skal vi gå rundt og finde et chest i byen. Jeg går ind i en. Hey! Jeg fik nye bukser. Rolig, Inger. Jeg fik 6 damage. Vil du have et godt svær? Man kan se, hvor meget det gør damage. Ej, hvor nice. Ja, du får et svær der nu. Der er et svær her nu. Så. Var der 2 etager? Jeg får se, du får et svær her. Kom, med den. Det er godt, at meget brugt, men det er et svær, det er bedre. Okay, det er det. Jeg fandt en chestplate. Jeg har fundet Victor. Jeg fandt en chanted chestplate og et nyt svær. Og escape routes. Ej, hvor nice. Anden etage. Jeg husker, det var i byen sidste gang, det gik galt. Kan du huske det?
det er ikke sidste optagelse, men vi skabte vi noget af det her. Og jeg har fået bue, og jeg er stuck. Det var ikke så godt. Ej, du er ikke stuck, vel? Jeg var lige stuck. 2 sekunder. Jeg fandt en bue. Jeg skal vide, om han har noget spændende, og han har en chest med et svær igen. Hallo, jeg fandt en bue. Jeg finder virkelig, virkelig mange svær. Bare awesome tekstepack, det her. Ja. Adventures. I fear Herobrine's necromancer has taken over my grind. Nu er jeg virkelig bange. Jeg skal altså have noget med, inden vi kan gøre. Ej, det er seriøst ikke, altså. Ikke sådan en, ikke sådan en kujon, ligesom Sip. Hold din kæft, jeg er ingen kujon. Er du ikke en kujon? Mm. Du tør ikke miste dit ansigt. Jeg gjorde det lige før. Du tør ikke engang, eller? Det gjorde du ikke. Du tør ikke engang flash det. Jeg tør ikke engang at se på det. Så er du sgu også en kujon, hvis du ikke tør at kigge på noget, der er så smukt og blindende. Åh, jeg blev lige disse der. Ved du, er vi færdige med det her? Er til Heaven Shop? Nå. Vi skal lige have unlocked Heaven Shop. Hvordan går man ind på det? Det skal vi, når vi har klaret den her boss fight, der var herovre. Og hvor er du henne der? Og jeg har mange kager. Jubi. Jamen, det er også fordi, vi tog alle dem, vi lavede ude i starten, ikke? Ja. Yeah. Okay. Grab the supplies, visit the town. Visit the town church, talk to Price. Alan, det har vi lige gjort. Ja. Smut, Alexander. Find the graveyard, defeat the evil nightmare. Åh, jeg skulle lige se, hvor mange bøffer jeg fik, eller hvad der. Hvor skal vi hen? Vi skal hen. Hvor er du? Jeg er lige her. Hvor? Jeg siger. Jeg er rolig. Og så kommer der mobs ned, så vidt jeg husker. Yep, det gjorde du også. Lol. Det er svagt skelethovedet her. Har du specs på? Nej. Det er netop det er derfor, jeg undrer mig lidt over det. Lol, du har dræbt mere end jeg har. Det er også normalt, ikke? Jamen, det er ikke, hvad vi dræber, tror jeg. Jo, det er. Det er, hvor mange vi har dræbt. Skal vi gå derind? Hey, vent. Vil du have en ny chestplate, en bedre end der er enchanted? Det tror jeg. Ja. Tryk. Starting boss fight. Hvor er hun? Put offerings in the hopper. Ah, i den der hopper der skal vi putte... Nej, ikke det der. Du skal ikke putte det der i. Hvad så? Du skal putte det der, vi får ud af dem her. For eksempel ham der lige angriber mig. Det vi får ud af ham, skal vi prøve i. Altså, er det der lave? Nej, det er det. Mindre det er zombiekød, altså. Hvor? Hvem er du skudt der? Hvor? Den skeleton er sådan en... Ja. Den har svag skrop ved mig. Nå, det er zombie hjerte, vi skal putte i altid. Har du sådan noget? Beskyt mig. Sådan der, jeg putte det i. Melt on. Don't torch. Ja, det er fordi, vi fik et zombie hjerte. Put the zombie heart. De spawner heroppe, hvis du vil. Okay. De spawner heroppe. Hvor står her? Gå væk med den der. Hvem er han nu? Nej, okay, de spawner, hvis de kunne der. Han skulle vist være rimelig vild, så vidt jeg husker. Ja. Hvad er det? Put the zombies heart. Jeg har en zombie heart. Det er zombie hjerter. Sagde du ikke, du havde spillet det her før? Jo, au. Jeg vil have det her zombie. Så burde du også vide, hvad vi skulle. Ja, men vi skal nok ham der er Maltøen, og han er rimelig vild. Ja, okay. So, nothing to worry about. Play with that thing. If I were you, I wouldn't play with that thing. Nice. Lol, den er svagt så igen. Det må tage 100 år at lave sådan en map her, tror du ikke? Jo, han har jo et helt team. Jeg fik en til. Så. Ja, men alligevel, altså. Selvom burde han komme. Så, lol. Hvad sker der? Det ved jeg ikke. Ja, hvor er han henne? She's the ref. Jeg fandt ham. Han er dum. Ja, jeg kan godt se ham, så det ikke. En lille dør, hvor respawners... Wow, så respawner han herinde. Så. Hvor er han? Det ved jeg faktisk ikke. Der, jeg fandt ham. Lige ad. Jamen, jeg kan altså ikke... Hvor er han? Har du PvP på søren? Nej, der er ikke PvP på. What? Hvor er han henne? Er du der?
Wow, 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 wow. Det er døde, da I spillede før, eller hvad? Så ham der! Ah, hvor er han, hvor er han, hvor er han? Au, han har godt nok knockback på den der ting, han har i hånden. Nagt du den der klamme killing af. Der kommer vist en engel nu, jo! Victor, look up in the sky, what's that? Hvad er der oppe i skyen? Fuck, der kommer noget ned! Det er en engel! Arsenal Strangers, I am here! Please don't be afraid! Nå, okay. Nå, siger vi ikke skal være bange. Fedt! Clear the middle, I will open the breach to the Neverworld, so we can kill the mountain. Clear the middle! Jo, nu har vi gjort det. Okay, vi skal ikke komme ned i dagvagen. Vi skal have ham her og skubbe ham her ned. Nå! Ja, se, jeg skubber ham der ned. Nice. Og vi fik jo 70 C1 hver. 70 souls hver, wow. Oh, der ligger lige noget til os hver her. Må jeg ikke få nuggets der? Jeg kan godt lide guld. Ja. Yubi! Siger... Hold bone piece. Jeg lægger lige alt det, jeg ikke har brug for i chesten her. Lige... Den har vi ikke brug for der. Jeg orders by Herobrine, jeg har en bog. Har du fået en? Ja, jeg har en bog, så det er fint nok. Nej, må jeg ikke læse den? Det er lige ved mig, der optager. Jo, du læser bare. Ja. To do. Take over the winners, look up prisoner code 186. Find ritual ground, begin summoning. Bring skeletor or life. Så er det ikke bare, vi skal nakke skeletor. Jeg ved ikke, hvad vi skal. Hvem står det? Vi skal nok skille så for jeg ved, hvad vi skal. Der kommer sådan nogle flying creepers herinde. Og så skal vi skyde det der. Så kommer der sådan noget i øjnene deroppe, så skal vi skyde det. Altså... Vores bue. Du har en bue, ikke også? Ja, jeg har kun 4 pile. Jamen, den har vist en finity. Jo, den har en finity, så du behøver kun 1 pile. No. Yes, master. Skeletor, yes, master. Åh, der var en kiste der. Shoot the eyes. Nok han så jeg tror... Åh, jeg fik dem. Skud du begge to? Ja. Jeg dø med bog. Sådan der. Men du skal ikke være bange. Mig og ham, vi døde mega mange gange her. I det her. Ja. Unique creeper. Og de er så pissige til dem, fordi de går ondt. Åh, oh, gør de ondt? Wow. Svær at ramme os. Og den der, det er, den er bare pisse irriterende. Og der er også flagermus. Er det? Ja. Jamen, det er fordi, de flyver rundt på flagermus. Wow, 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 må du slappe af, mand. Jeg skal bare prøve at mærke det, men hvad? Altså, hvordan kommer vi videre i det her? Der er skeletter efter dig. Dø. Dø. Du var egentlig også heldig, eller det er egentlig også heldig. Hvor? Hvor lang tid var det egentlig, du har været på YouTube? Det fik jeg ikke svar på. Siden jeg blev 13. Hvorfor? Og hvor lang tid er det? Det er 14. januar. 14. januar? Jeg tror, det er sådan cirka 2 måneder eller sådan noget. Ja. Det er sgu da pisse godt klaret, at du så allerede har fået så mange subscribers. Mhm. Det ved jeg godt. Altså, er alt... Jeg har været på en uge, og jeg har fået 11. Det er da også godt. Tak. Jeg vil dø af ild. Jeg døde. Ikke godt? Nå, du mistede 5 sjæle for det der. Det var 5 sjæle, så man mister mig så meget, hver gang man dør. Jeg synes også, det kun det skulle være 1 sjæle. Bare skyd op i øjnene. Sådan der. Nu? Ja, skyd den så ind. Det er ham, der er skilt til ham, der er lorten der. Så jeg ramte dem begge to. Jeg ramte dem også, men min ramte ikke de der knapper. Eller hvad det var. De der flying creepers, jeg kan virkelig ikke lide dem. Sundt. Så jeg vil ikke skyde med en bur pil. Åh, oh, en nakke ind med bur. Ej, det gør jeg. Nede i lava med dig. Der er også en bag dig. Den skal også ned i lava. De der creeper der, de var sgu ikke til at holde ud med deres larm. Nej, det siger jeg også. Det kan det godt være. Hvor har vi... Hvornår kommer man egentlig videre herfra, altså? Hvordan? På et tidspunkt, når vi har skudt øjnene tilpas nok gange, så skal vi ind og
Så skal vi et eller andet sted hen, og så skal vi smadre et eller andet. Pas nok gange, det er... Når vi har skudt ham så ind nok gange, så skal vi ind og... Ja. Jeg nakker lige den ene ned i lava. Hvor mange er til pas nok? Hvor mange er til pas nok? Tre gange vist. Wow. Jeg er faktisk ved at dø. Det var da ikke så godt. Du har... hvor mange liv har du tilbage? Det skal jeg også se til. Du har 6 liv tilbage. Hvordan kan man se det? Det kan man se over hovedet. Kan du ikke se over mit hoved, der står et langt liv? Jeg troede, hvor mange liv jeg havde tilbage, så jeg permanent blev spillet. Åh, nej, nej. Det, du kan ikke komme permanent blev spillet. Ja, det må jeg også lige være bange for. Sådan en creeper, der døde af... ild. Det var bare lækkert. Hold øje ned i chatten, fordi vi skal til at... vi skal skyde hans øjne! Shoot the eyes! Ej, hvad sker der? Nu dør jeg i hvert fald. Ja, det gør jeg også, for jeg står oppe i ild og brænder. Oh my god. Så snart jeg spawner igen, ikke? Og så spawner jeg selvfølgelig ild. Jeg døde af en flying creeper. Nu koster det 10 souls. Ja, det gjorde det også lige før. Var det ikke kun 5? Jo, vi skal ind i det her skud. Dem? Vi skal ind i skuldet og nakke den her. Jeg dræbte ham. Der er en skeleton, jeg ikke kan nakke. Prøv at se. Nå, nu kan jeg. Jeg dræbte ham. Jeg nakkede hans ting. Jeg tror, vi har optaget nok for den her episode, så... det er folkens. Vi ses i næste episode.